Den bliver kaldt letbane, men vejer op mod 60 ton. Allerede inden åbningen har der været over 1.000 tilfælde, hvor nogen har været ved at støde sammen med den nye letbane i Odense. Blandt andet her ved SDU. 7 gange er det sket. 2 uheld på bare 2 dage skaber tvivl om sikkerheden omkring Odense letbane. Så hvad skal du vide om trafikkens nye i klassen? Lørdag den 28. maj får Odense efter 16 måneders forsinkelse endelig gang i skinnerne mellem Tarup og Hjallelse. Dermed følger Odense i hælene på byer som Aarhus, Bergen og lidt sig selv. Der kommer altid en sporvogn og en pige til. 7,5 minut går der mellem vognene, og du kan komme med på rejsekort og billet. Fedt, tænker du, men hvad når jeg er ved siden af letbanen? Om du er på cykel, i bil eller på gåben, kommer her et par råd til, hvad du skal være opmærksom på. Som tommelfingerregel kan du huske dig selv på, at letbanen får grønt, når andre trafikanter har rødt. Er du et kryds med lys, så er det vigtigt at holde tilbage, når der bliver gult. Hvis du forsøger at snige dig med over et gult lys, kan du risikere stadig at være i krydset, når der bliver rødt for dig og grønt for letbanen. Men du kan altså også komme ud for at skulle krydse letbanen på steder, hvor der ikke er lyskurve. Så husk at kigge dig godt for. Letbanen kommer fra begge sider. Selvom togføreren når at se dig på skinnerne, kan letbanetoget ikke dreje eller undvige. Togføreren kan kun forsøge at bremse eller sænke farten. Vil du undgå at havne her? Biler kører ud på skinnerne, mens letbanen den kommer og kører der. Så fyld skilte og stoplinjer og lad være med at tage chancer. Har du telefonen i hånden eller musik i ørerne på cyklen eller gåben, så sæt det på pause, til du har krydset skinnerne. Selvom der har været nogle klager over larm. Du hører, hvordan den piver der. Og det er til sengen, godt meget. Så kan letbanen altså være ret stille, når den kører. Husk at kigge op for telefonen. Et lille tip til dig, der er på cykel. Kør lige over skinnerne i stedet for langs med, for hjulet det sætter sig ret nemt fast. Vælger du at tage med letbanen, er det måske meget fedt at vide, at du kan få cyklen med gratis. Og at du kan parkere bilen gratis på Park & Ride-pladser, hvis du tager med fra Odense Syd og Højstrup Station. Så er der vist bare tilbage at sige god tur til alle.